Sipper fra Skøje, på for California. Derude, vores system spiller højere. Dit nabolag for paranoia. Derude, sort er det tøj, sol. Ja. Hvem holder der ned? Det er fuldkorn! Det er kraftedeme fuldkorn! Jeg tror... Kost den 10 kroner. Ja. Kom ned. Men, er det godt måde, at jeg bliver klar til race, Nu er fandme klar igen, mand. Derude. Vi holder. Hvad er det her? Vi kunne fandme godt lave morgenmad. Fyldt med rundstykker, der slet ikke vil spise. Det bruger de at skille ud det, at de har brugt tid på at pakke det ind i bæreposer, mand. Spild. De fucking tændinger, de har taget de kætten af. Fuldstændig Se her, spild. mand. Fin brød. Se, kan du se den her? Jeg er sgu da en terrorhånd, mand. Hej, Bondi. Bort, mand. Derude, Sipper fra Skøje. Men den her donut fin. Der ligger en ice tea. Bundet lækker donut. Prøv at se, tag billeder af bundet donut. Lys lige ned. Jamen, vi har tænkt os at lave svits noget kød her, sammen med noget løg og nogle tomater, som vi har her. Frugtsalat. Og så vil vi lave frugtsalat af melon og kiwi og banan og vindruer. Og så vil vi koge nogle kartofler. Ej, det går over! Ej, det går i stykker. Og det hele har været i skraldespanden. Og så vil vi også anrette med noget rucola og salat. Der er noget rugbrød på panden med noget hvidløg og noget olie. Og så skulle der lidt salt på. Lækker. Det smager fandme godt. Det smager faktisk mega godt. Hvordan smager det? Det er virkelig godt. Virkelig rigtig guld, jeg har sagt. Og gud, det er virkelig mørt, fordi jeg kostet igennem. Og kartoflerne er fine. Må vi lige få en bid? Så står vi lige herude op. Hvad synes I om det hele? Smager fandme godt. Altså alt i alt, så synes jeg, det har været en positiv oplevelse. Altså det med at skrælle og det. Ja, Og det med, kan man godt gøre. jeg æder med været sjovt. Og hvad synes du, Bjerring? Jeg skal snakke meget med. Skal du ikke lige have en kartoffel med på vej? Og det hele har været, vi er blevet med helt gratis. Ja, helt gratis. For free. For 3 retters menu helt gratis. Det er fantastisk. Tak for den gang. Farvel. Tak med i. Få den at spise 3 i. Vel.